ventet i det her Tour de France. Nu kører Astana angriber. Det er et angreb på Tour de France, det her. Storfavoritten Alessandra Venukorov er såret, men krigen er slet ikke slut for Astana-stjernen, der i dag forvandlede en stille dag på kontoret til en hård krig i vinden. Så snart rytterne nåede det sted på ruten, hvor sidevinden er stærk, beordrede Venukorov sine folk frem, og så var der udskilning bagved. Christophe Moreau var det mest prominente offer. Øj, det er altså ikke godt der. Og helt nede bagved blev de fleste af sprinterne, blandt andre Erik Zabel, efterladt. Heldigvis sad den gule trøje danske Michael Rasmussen det rigtige sted, da feltet blev sprængt i stumper og stykker. Angrebet gav fremragende cykelløb, men det blev skæbnesvangert for det udbrud, der var kommet afsted og havde over 7 minutter, da Vinokurov angreb. De blev hentet, da der manglede 38 kilometer. Og så var der ellers forfølgelsesløb resten af vejen. Astana ville holde med ro væk, og Quickstep ville også køre stærkt for sprinteren Tom Bonen, fordi mange andre sprintere var langt bagude. Og bagved sled og slæbte Moreaus folk for at få kontakt til hovedfeltet. Det nåede de ikke. Kort før mål. Nej, der er styrt. Nej. Styrt i finalen. Tom Bonen er ikke med i det styrt her, men ryger bagud på grund af det. Og så er det tid til et sprinteropgør, stort set uden sprintere. To Liquigas rytter. Posato kommer. Posato kommer nu. Nej, han stopper igen, Posato. Men Cancellara spurgler med. Honda vinder! Moreaus hårde arbejde kunne ikke forhindre tidstab. Hans gruppe kom i mål over 3 minutter efter feltet. Et stort nederlag for franskmanden og et varsel fra Astana og Vinokurov. Ingen skal dømme dem ude endnu. Michael Rasmussen sad bare det rigtige sted hele dagen og undgik at tabe tid. En dansker i gult, også i morgen. Hvor Robert Hunter spurtbesejrede Fabien Cancellara, der altså var meget tæt på at tage den tredje sejr i årets Tour de France. Like I said, it's the sixth time I've done the Tour de France, and I've come close a few times, but you know, to finally win a stage is incredible. You're 11 points behind Bonen in the competition of the green jersey. How do you see your possibilities to win that jersey? You know, I still think it's there's always a possibility, but Tommy's still a favorite. You know, he's got such an explosive kick, even if we still come down to bunch sprints, and you know, even if I manage to stay with Tom, I think Tom's still the favorite to take the green jersey to Paris, but you still never know.